Hej alle sammen. Jeg har taget forarbejde fra en anden på Mantaen. Så denne gang bliver lige en film, hvor at, det bliver spolet hurtigt hen over med musik på. Så god fornøjelse. Thank you.
Jeg tror, at Manta-projektet bliver på rigtig mange afsnit, for der er rigtig mange ting, der skal gøres. Der er både rustarbejde, der er renovering af motor og ledningsnet og alle mulige ting. Så husk at like og subscribe, så I kan følge med i projektet og mine andre projekter også, der kommer på kanalen. Kan I have det rigtig godt derude.